暖和啊。还没呀，还没呀。Nå, I skal have smagt på. Ja. Det de fik at spise her, det var baf. Det var jo en laks. Jeg har fået laks. Nå, stor pige. Stor pige skal lige have klippet lidt negle. Jeg skal klippe negle på dem på sin hund. Cirka hver 14. dag. Specielt når de er valpe, så gror de ekstra hurtigt. Og herinde med os, er det også sådan lidt for, at de ikke skal rive for meget i moren. Men også for, at de ikke skal hænge fast på underlaget, når de går. Hvad skal du hedde? Jeg tror, du skal hedde Pink. Jo, du skal da hedde Pink. Jo, det skal du da. Flot farve, ikke? Flot farve. Pink tæve. Pink tæve. Ja, hvem har vi her? Der har vi en dreng. Ja, vi har da en dreng. Ja. Hvad vil du gerne hedde? Og jeg klipper jo rigtig, rigtig hurtigt. Det er nogen, der tænker, se, er du ikke bange for at klippe forkert? Ah, men nu har jeg jo klippet hundevalpe i, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men 30 år eller sådan noget, ikke? Så man får jo lidt rutine i det og mærke efter. Du kom til at hedde Blå. Blå dreng. Blå dreng. Ja, Blå dreng. Skal vi lige se noget sjovt? Prøv lige at se hende her. Prøv lige at se. Nå, hvorfor er hun så lille, bitte, bitte, bitte? Det ved vi faktisk ikke. Vi ved det faktisk ikke. Hun har sådan set spist fint. Hun har altid haft sådan lidt en dejlig rund mave. Så vi synes ikke, at det er fordi, hun sådan ikke har spist så godt. Men måske er hun simpelthen genetisk, er hun... Har hun taget noget fra en af hendes forfædre, der er meget små? Eller så er hun bare bagud? Vi ved det ikke. Vi ved, at vi har valgt at lade hende leve, fordi at hun ikke lever. Og så må vi se, om hvordan hun udvikler sig. Så der er ikke så meget at sige. Fordi halsbåndene er for store, så får du faktisk ikke noget halsbånd på. Det er jo en lille pige. Ja, det er en lille pige, men hun er meget lille. Så kan man sige, jamen nu er hun jo også meget mindre, det her det er en dreng, meget mindre end de andre. Ja, men når man først er lille, og ens mund er lille, jamen, eller omvendt, når man er meget stor, og ens mund er meget stor, ens mave er meget stor, ens muskler er meget stor, så vokser man simpelthen også hurtigere, når man først er godt i gang. Men betyder det, at hun så som voksen 100% sikkert bliver meget lille? Nej. Det ved vi faktisk ikke. Vi ved det faktisk ikke. Men vi tror, at hun bliver lille, men vi ved det faktisk ikke. Den lyse dreng, han hed Lyserblå. Det synes jeg passede godt til dig. Jo, Lyserblå, det var dig. Ja, og hvem har vi her? Der har vi også en dreng. Ja, der har vi også en dreng. Ja, og så er der en nede ved mos til os. Ja, hvad så? Er jeg træls? Og senere, der klipper vi jo også foran deres øjne. Og der må lige gøre sådan helt bedre, kan være der. Så. Der klipper vi også foran deres øjne, rundt om numsen, altså hver 14. dag. Men det gør vi ikke lige nu, fordi det er ikke lige vokset nok. Så kommer du til at hedde Grøn. Nå, der kommer til at hedde Grøn. Grøn dreng. Grøn dreng, kommer du til at hedde. Grøn dreng. Ja. Og så har vi en pige mere. Fanget. Ja, jamen, det er også træls. Bedst, som du var i gang med alt muligt. Så kom hun lige og fangte dig. Ja. Det var godt. Kan du lige stå der så? Ja. Og lige om lidt, så kan de godt finde på at begynde at klø sig rigtig, rigtig meget. Og nogle gange, så kan de næsten ikke finde ud af at gå, så meget klør de sig, når man lige giver dem halsbånd på. Og det gælder faktisk også, når de kommer hjem til jer, og I tager nyt halsbånd på. Ja. Hvad skal du hedde? Du kan da komme til at hedde... Hvad kan du hedde? Du kan hedde lyserød. Lyserød skal du hedde. Så vi har en pink, sådan en meget kraftig farve pink her. Ikke også?
Og så har vi lyserød stribe. Lyserød stribe kommer du til at have. Åh, lidt for lille. Lidt for lille. Det kan altså godt åbnes det her, men jeg tager dem altid sådan lige over hovedet, så ved jeg også, at de ikke sidder for stramt. Lyserød! Lyserød! Prøv at komme her. Prøv at komme pink. Så. Gale, kom herhen. Kom herhen. Kom herhen. Det er pigerne. Det er pigerne. Altså, den lille her, den hænger bare lige i en arm. Det var måske ikke så pænt gjort. Det er pigerne. Hallo, vi skal nok kigge på dig bagefter. Ja, jamen, nu skal vi lige kigge pigerne her. Pigerne! Åh, var det mig? Jeg trykkede på dig. Det må du undskylde. Pigerne! Ja. Så, der, vi kan godt kende hende her, ikke? Lille. Lille hedder hun bare. Og så kan vi lige kigge på pigerne. Det var lige slå. Og så kan vi se, at... prøv at se deres pels. Hvordan de ligner hinanden. Pink er snart mørk, og lyserød stribe har ligesom lidt mere krøl i pelsen. Ja. Man kan også se, når man kigger på deres hoveder her ovenpå, at pink er lille bitte smule mere glat end lyserød. Lyserød er en lille, altså ligesom de laver sådan nogle bølger den her vej. Men forskellen er simpelthen så lille, at vi får rigtig svært ved at se forskel på dem, når de løber rundt. Og halsbåndene sidder jo sådan tit godt inde i pelsen, så vi faktisk ikke kan se forskel, når de løber rundt. Det var jer to. I kan lige stå der. Hvor gør vi her, grøn dreng? Grøn dreng, og nu er lyserblå lige gået hen til kameraet. Så prøver vi lige grøn dreng og blå dreng. Fordi vi kan godt kende lyserblå, når han løber rundt. Så hvis nu I lige består og strækker jer, er I så cirka lige høje? Det tror jeg, de er. Det er bare fordi grøn her lige står og hænger lidt. Og her kan vi se, at blå dreng er den, som jeg har fat i indtil videre, som har mest krøl. Og det kan jeg simpelthen lidt se heroppe i panden, at han har sådan rigtig meget bevægelse. Hvorimod at grøn er lidt mere jævn. Så gætter vi på, at blå dreng herovre, får mest krøl. Men hvad ved vi, for det er jo kun sådan nogle hvalpehår. Ikke også? Så det vil sige, at herovre havde vi grøn, og herovre havde vi blå. Grøn er også en snært mørkere, er han ikke? Det er virkelig ikke meget. Men husk, at hvis man nu kigger på babyer, som... de kan se, at I står og spiser lidt af det her. Jeg troede, I var færdige. Hvis nu I kigger på små menneskebørn, kigger på dem, mens de går i vuggestue eller i børnehave, og kigger på deres hår, er det så sikkert, at det der lyshår, de havde, da de var børn, eller de der krøller, de havde, da de var små, at de også har dem som voksen? Nej, slet ikke. Så jeg siger bare, hvordan de ser ud i dag. Jeg siger ikke, hvordan de kommer til at se ud som voksen. Jeg siger, hvordan de ser ud i dag. Og jeg siger det lidt for, at når de løber rundt, at I og jeg har lidt nemmere ved at overskue, hvem der er hvem. Prøv lige kom her, din lille baryler. Prøv lige kom her. Men vi kan sagtens kende lys og blå, ikke? Og det er også derfor, han fik lys og blå på. Fordi at lys og blå, han er lyser. Ja, du er lysere end de andre. For bliver han så lyser? Det ved jeg ikke. Jeg tror det faktisk, fordi han har heller ikke specielt mørke ører. Så jeg tror faktisk, han bliver ved med at være lys. Og når jeg siger, at jeg tror, så er det kun, hvad jeg tror. For der er ikke nogen, der ved det. Der er ikke nogen, der kan se ud i fremtiden. Og vores viden om det her, det er, at vi ikke ved en skid. At de gør ligesom det passer sig. Passer dem. Ikke også? Jo. Er I fine? Og hvad med krøllerne på lys? Jamen, en mellemting. Han har... næsten lige så mange krøller som ham, og næsten lige så lidt som ham. Så sådan lige en lille ting. Ja? Og kan vi snakke om dig? Okay, så skal vi snakke om det lille. Hvad skal vi snakke om med dig? Du har masser af krøller, ikke også? Jo. Du har masser af krøller, og du er lille bitte. Og du er lille bitte. Men der var ikke lille bitte, da den blev født. Altså ikke af betydning. Og derfor så tror jeg, at hun måske har haft dårlig mave, eller et eller andet, det tror jeg faktisk. Men vi kan jo ikke rigtig se, at de har dårlig mave. Nå, nu bliver det lidt ulækkert. Men når morhunden slikker al afføring i sig i de første mange uger. Så derfor så kan det godt være, at hun har haft dårlig mave, eller hvad ved jeg.
Det korte lange er, at hun i hvert fald er blevet mindre end de andre, og hun er ikke født mindre. Så det tyder altså på, at der har været et eller andet undervejs. Og det får vi at se, når hun bliver voksen. Så dem, der vælger at få hende, fordi personligheden passer, de skal så kunne acceptere, at vi faktisk ikke har nogen idé om, hvor stor hun bliver. Og hun måske bliver noget mindre end sin søskende. Men måske bliver hun samme størrelse. Jeg tror altså ikke, hun bliver den største. Nej, det tror vi ikke. Men hvad ved vi? Hvordan går det? Er I ved at spise lidt laks? Hva? Smager det godt? Kan I godt lide laks? Prøv at smage. Ja, smager det godt? Smager det godt? Nogle gange, mens de er helt små, lige når de begynder at spise, så gør vi faktisk sådan lige her. Så giver vi dem det lige sådan i munden. Men nu er de blevet så store, at de godt kan spise selv, så det behøves vi ikke gøre mere. Men det er bare lidt hyggeligt. Det er sådan lidt hyggeligt at give jer lidt. Det er ikke noget, vi bliver ved med, fordi de skal jo spise selv. Hvad med dig, lille? Kan du have mere nede i din lille runde mave? Det er ikke fordi, at du ikke er rundt på maven. Grøn, hallo, vi er lige ved at filme. Kunne du ikke lige vågne lidt op? Hvad? Kunne du ikke lige vågne lidt op? Har du ikke lyst? Nu klør det der halsbånd, ikke? Lyserød stribe. Nej, undskyld, blå. Hvis du vil spise, så skal du også have lov at spise. Ja. Pink. Pink. Hvad laver I? Og den lille dreng her. Hallo, lille dreng. Hoppa. Hvad laver I? Ja, vundt han lige lidt op. Gjorde han det? Vundt han lige lidt op, fordi vi driller ham lidt. Nå, skal mor håndholde kameraet lidt, så vi bedre kan se jer. Ja. Det var godt. Hallo, Savtryn. Hallo. Vågner du slet ikke op, Grøn? Og nu, når de klør sig, så er det altså på grund af det her halsbånd. Det var godt blå. Rykker du lige lyserblå lidt i ørerne? Han trænger garanteret til det. Ja. Kan jeg se, hvordan de klør sig? De klør sig simpelthen alle sammen nu. Jeg plejer lige at sige, at det må føles, som om de har fået en gren rundt om halsen eller et eller andet. Det er i hvert fald irriterende, ikke også? For pokker mig, det klør, siger blå. For pokker det. Og deres øjne er jo slet ikke udviklet til at skulle færdes ude i den store verden endnu. Det vil sige, at jeg synes, det er meget smart, at naturen er sådan, at de kan se, som de har behov til. Og det vil sige, at deres behov er lige nu, undskyld, nu får også lidt kramp i min fod. Deres behov er, at de skal blive i nærheden af hulen, det vil sige i nærheden af, hvor de er lige nu. Og måske gå, skal vi sige, 5 meter væk. Det er nok sådan, hvad der er behov for ude i naturen. Så derfor er deres øjne simpelthen kun klar til at se nogle få meter frem, så de ikke løber ud og bliver væk ude i den store verden. Så indtil videre, der er de herinde i deres nye rum, som de er kommet ind i. De er jo født inde i det blå rum, når de er kommet herinde i valperummet. Og så kan de stille og roligt begynde at komme ud i selve valperummet også. I løbet af den her uge. Ja. Det er altså ikke nemt at filme jer, når I lige mener, at I skal stå der, hvor jeg er.
det gå ud over mor nu? Hvor er lyser blå? Kunne det gå ud over mor nu? Hvorfor sådan da? Hvorfor sådan da? Kløerne.